God aften og velkommen tilbage til Jesper Kjeldsens uofficielle socialdemokratiske aarhusianske corona-lockdown-quiz i aften med ingen ringer end Morten Plads. Velkommen til, Morten Plads. Tak for det. Og Marie Kjemtrup. Velkommen til, Marie. Tak. Nu har vi jo haft politikere med her de sidste par gange. Nu er det organisationen, det er rigtige baglandet, som vi skal ind og quizze. Det er sådan, at vi quizzer i fire indledende runder, derefter to semifinaler og så en finale. Men først så skal jeg selvfølgelig lige høre, Marie, har du en god vinterferie? Jeg har ikke vinterferie. Du har ikke vinterferie? Jeg arbejder. Du arbejder. Og bare lige til dem, der ikke ved det, hvad er det, du laver? Jamen, jeg arbejder for et oligohus, så vi laver blandt andet dele til coronatests. Rundt omkring til virksomheder og statslige organisationer rundt omkring i hele verden, der har brug for dele til coronatest. Det laver vi. Lige her i Aarhus. Er det kviktestene, eller er det... Nej, det er PCR-test. PCR-testen, okay. Ja. Jamen, der er i hvert fald nogle forretninger, det går godt for lige nu, kan jeg næsten regne ud. Ja. Det er godt. Tusind tak, fordi du vil være med i hvert fald. Morgen, Plads, hvad får du tiden til at gå med? Jeg holder faktisk vinterferie. Så jeg har gået og nydt de sidste dage med solskin og kuldegrader herude syd for Aarhus, hvor jeg bor. Det har været rigtig, rigtig skønt. Morten, jeg skal høre dig til. Det er jo sådan, at jeg har bedt jer om at nominere et medlem, som trænger til en ekstra tak, eller lige et klap på skulderen her i den her tid, hvor vi ikke ses så meget. Hvem har du valgt at nominere? Jeg tænker, det skal være Trine, vores kampagneleder, hende, der står for at prøve at skrue vores kommunalvalg sammen her til efteråret. Jeg synes, det er helt fantastisk, hvad de allerede har nået at få banket sammen, og jeg glæder mig rigtig meget til at gå i valgkamp med hende. Og jeg tror, det bliver en helt fantastisk valgkamp, og måske bliver den der også sjovt. Det er jeg helt sikker på, at den gør. Så vi har nomineret Trine. Hvad med dig, Marie? Hvem har du nomineret? Jeg nominerer Lise Jørgensen. Og hvorfor skal Lise have en ekstra tak? Jamen, det skal hun, fordi hun er en rigtig god partifælle og kammerat, og så er hun jo min partner i crime i forsøget på at få flere kvindelige kandidater ind på den socialdemokratiske liste her til byrådet. Fantastisk. Så vi nominerer Trine og Lise til en gang med chokolade, en ekstra tak. Men før vi kan køre ud til Trine eller Lise, så skal vi igennem 10 runder med spørgsmål. Og jeg skal høre, er I klar til at quizze? Ja. Ja. Så kommer runde nummer 1. Hvilken statsminister var forfatter til det socialdemokratiske partiprogram Fremtidens Danmark? I får 30 sekunder, og det var altså hvilken statsminister, der er forfatter til det socialdemokratiske partiprogram Fremtidens Danmark. Altså, var han statsminister, da han lavede det, eller? Senere statsminister. Okay. Han er senere statsminister. Og der er 5 sekunder. Er I klar på svaret? 3, ja. 2, 1. Vis mig svaret. Og det er sagt Stavning. Og du... skal jeg vise dig? Jeg tror, vi skal slå din baggrund fra, Morten. Så vi kan ikke se, hvad der står. Nå, Aarhus! Jens, der står Jens Otto Krag. Okay, der kommer klapsalve her, fordi det rigtige svar det er Jens Otto Krag. Et point til dig, Morten. Og nu skal vi rigtig lokalt. Hvornår blev Lone Hindø valgt til byrådet for første gang? Gjorde hun det i 1978? 1982 eller 1986. Og det var altså hvilket år Lone Hindø valgt første gang til byrådet. Tre svarmuligheder. 78, 82 eller 86. Undskyld, 86. På 3, 2, 1. Vis mig svaret. Kan man se det? Nej. Marie, du siger 82. Jeg har skrevet 86. Du siger 82. Jeg kan simpelthen ikke se. 86 ja. Står der der. Ja. Vi får lige en klapsalve, fordi der er igen en af jer, der har svaret rigtigt. Og den her gang, der er det dig, Marie. Det rigtige svar er din nummer. Og 82. Godt gået. Vidste du det, eller var det gæt?
hun har været der så lang tid, så tænkte jeg, 86, det er ikke så lang tid. 82 mere. Nej, det er stik. Thank it. 82. Ja, hvad lavede det er lang tid. Ja, 82. Ja, det er rigtig lang tid. Der var jeg minus 3 år på det tidspunkt. Ja, det er selvfølgelig også lidt tid siden. Socialdemokraten David Tras udgav sidste år hans bog omkring hans forhold til USA og præsident Trump. Hvad var den der hed? Ja, altså titlen på bogen, vi er ude efter, og det var så titlen på Socialdemokraten David Tras bog, som jo er fremragende, både at lytte til at læse, for at begge dele, vi var i Aarhus her for nogle måneder siden, lige før valget. 3, 2, 1, vis mig svaret. Mit USA bliver der sagt, plads. Vi kan som, vi kan ikke rigtig se. Det er mere kavaj, er du, tror jeg, den her. Jamen, så skal du have en klap, så skal du have en klap, Salve, for det er rigtigt. Det er rigtigt. Kan man slet ikke se det? Nej, overhovedet ikke. Overhovedet. Skal jeg prøve at slå den her baggrund? Ja, jeg tror, vi skal prøve at slå baggrunden fra nu. Jeg prøver at slå min baggrund fra. Det her, det er et citat af Svend Auken, så hvor I skal indsætte det, der mangler. Er I klar? Ja. Forholdet mellem beep og beep er som et had-kærlighedsforhold, bare uden kærlighed. Hvem er de to, hvor forholdet er ligesom et had-kærlighedsforhold, bare uden kærlighed? I har 20 sekunder fra nu af. Og jeg skal bede om jeres svar om 3, 2, 1. Vis mig jeres svar. Der bliver sagt V&K, der tænker jeg, det står for Venstre og Konservative. Ja, tak. Og jeg kan ikke sige det, Brie. Altså, der er sgu næsten et point. For forsøget, men det er rigtigt, Morten Best, det er... Så det vil sige, at nu spiller jeg et lille stykke musik. Og når jeg taler, hvis nu det ellers gider at høre det i den her manesje, ja, så taler jeg. Jeg kender jo godt sangen. Det er hjem til Aarhus med på stedet 12. Men det, jeg gerne vil vide, det er, hvilket år udkom sangen hjem til Aarhus? Gjorde den det i 86, 88 eller 1990? 5, 4, 3, 2, 1. Hvis jeg svarer 1986, 1988, det rigtige svar er 1986. You're on a roll, Morten. I kan lige få et ekstra spørgsmål. Ja. Bare tættest på. Hvor mange streams har den her sang i skrivende stund på Spotify? Det er bare tættest på. Jamen, 125.000. Jeg vil sige, at der er jo 350.000 mennesker i Aarhus, så det må være det mindste. Ja. Den har lige knap 3 millioner. En så alle årsagerne har hørt den 10 gange. Den er også god. Den er også god. Den er også god. Hvad er mest til lav sol eller Aarhus eller hjem til Aarhus? Hjem til Aarhus. Hjem til Aarhus. Jeg tror nok, jeg er mest til lav sol eller Aarhus. Ja, det er også. Det er også. Men ja, altså, I har fået alt, hvad der så bliver sagt Aarhus i, så er jeg lykkelig. Jeg har jo lavet en bog, der hedder Så længe de synger om Aarhus, tror jeg. Eller, altså, om alle de sange, hvor folk de faktisk nævner Aarhus. Det er jo faktisk en del. Og lige pt. Står der 5-1. Så, men du kan nå det endnu. Du kan nå det nu, Marie. Her kommer rundt om... Ja, ja. Hvilken servicevirksomhed blev udsat for massiv omtale under valgkampen i 2015? Servicevirksomhed?
Ja, jeg kan give et lille hint, at Helle Thorning sagde under en af debatterne, at der gik der vist lige pitten til Lars Løkke. Og det bliver til 5, 4, 3, 2, 1. Lad os se svaret. Jeg er helt blank. Og helt blank. Det var Panorama. Kan I huske det? Er Panorama? Nej. Yep. Okay. Den missede jeg. Det må have været den, der jeg ved at hænge plakat om. Det var den, der ved at hænge plakat. Hvad var Ritt Bjerregaards første ministerpost? Var hun fødevareminister? Var hun socialminister? Eller var hun undervisningsminister? Jeg har lagt pinden. Du har lagt pinden, det ved du. Og I tænker stadigvæk. Jeg skriver bare. Skriver bare, det er godt. Er I klar? Ja. 3, 2, 1. Vis mig svaret. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Der er klapsalve til begge to her. 2 point. Det går meget godt. Tak. Det gør det. I gode til det. Det er nogle svære spørgsmål, synes jeg. Synes du det? Ja, det synes jeg. Ja, jeg synes også, det er godt. Nu må vi prøve at se her. Hvilken kendt politiker var minister for nordisk samarbejde i de fleste nyopregeringer? Det er Karen Jespersen. Var det Marianne Hjelved, eller var det Birk Hjelved? Vi har 15 sekunder endnu. Det er Karen Jespersen. Og du sagde Karen, Karen ja. Jespersen, Marianne Hjelved, eller Birk Hjelved? Det kan kun være en af de tre. Ja, det har du faktisk ret i. Nu håber jeg, jeg har ret. Og jeg skal bede om svaret om 3, 2, 1. Hvad skal vi svare? Det er Marianne Hjelved. Så har jeg 2 point til dig. Godt, nu begynder det at stramme lidt til. Vi har to spørgsmål tilbage. Og humøret stadig højt. Okay. Nå, det går. Hvad er den mest klimavenlige måde at komme fra Aarhus til København på? Er det elbil via Fyn? Er det bus via Fyn? Eller er det tog? Du siger, og du sagde elbil? Jeg siger elbil eller via Fyn. Ja. Bus via Fyn eller tog? Det er ud fra, beregnet ud fra temaplanen 2015 fra Transportministeriet. Og jeg skal bede om jeres svar om 3, 2, 1. Værsgo. Der blev sagt bus, der blev sagt tog. Der er desværre ikke nogen af dem, der er rigtige. Hjemmeført transportministeriet, det er elbil via Fyn. Det er bare med at få investeret i sådan en, hvis man vil CO2-venligt til. Det kommer lidt an på, hvor strømmen kommer fra. Det er selvfølgelig rigtigt. Den kommer fra vindmøller på havnen. Morgen. Ja, okay. Vi nåede til sidste runde. Runde nummer 10, hvor der er hele 3 point på spil. Og det er igen en tættest på. Jeg skal høre jer ad, hvor mange stemmer, personlige stemmer, fik Jakob Bundsgaard med KB i 17. Og det er altså tættest på, hvor mange stemmer fik borgmesteren til sidste kroner. Ja, det ved jeg igen. Ja. Det kan da også kun være et rigtigt svar. Ja, kan det være helt præcist? Nej, det skulle det ikke. Det var bare den, der var tættest på, ikke? Det er tættest på. Det er tættest på, ja. Ja. Og jeg skal se jeres svar om 3, 2, 1. Ja. Jeg har rundet op. Nej, du har rundet ned. Og I, men I er 38.000 eller andet. Nej, han fik 39.237 personer. Det er rigtigt. Nå, så blev han stå for mig. Ej, det var meget. Det var meget godt. Det var ret godt gået. Mange. Det vil sige, at der er 3 point til dig, Bess. Og det giver et indre slag på 12-3. Så vi skal ud med Merci-chokolade. Merci for dit udsigt. Til Trine. Ja. Jeg vil sige tusind tak til jer begge to, fordi I vil være med. Tak fordi du inviterede. Er der noget, I vil sige her på falderæbet? Jeg synes, at det har været sjovt at være med til. Og jeg håber, at Trine hun bliver rigtig glad for chokoladen, og hun deler den med resten af det fantastiske kampagnehold, hvis hun kan holde fingrene fra dem, indtil de må ses fysisk igen. Fantastisk.
Og vi ses jo igen i semifinalen lige om lidt, hvor du skal møde enten Anders Vinderskjold eller Lone Hindø. Det finder vi ud af lidt senere. Ja. Jeg vil sige tusind tak til jer begge to, fordi I vil være med. Og til jer, der kiggede derude, tusind tak, fordi I kiggede med. Det var tredje afsnit af vores lille quiz her. Følg med på kanalen, der kommer mere af alt det gode quiz. Vi ses. Endnu en gang to dejlige socialdemokrater med. Jeg har intet mindre end Lone Hindø. Og Anders Vinderskjold. Velkommen til, Anders. Tak for det.